På den her video viser jeg en kombinationsøvelse med 3 komponenter, der har til formål at øge udholdenheden i gluteus medius musklerne, som skal forhindre, at når du går ned i en squat, at knæene kollapser ind. Det er det første formål. Det andet formål er at styrke udholdenheden i rygstrækkerne i brystkassedelen af ryggen, og udholdenheden i de muskler, der løfter skuldrene op, skulderflektion. Nu viser jeg kombinationsøvelsen. Jeg viser bare nogle få gentagelser per øvelse. Når du rent faktisk laver programmet, skal du lave betydeligt flere gentagelser. Det var delen med overhead squat. Nu delen med front squat. Det er delen med front squat, en del med back squat. Som du nok kan se af sekvensen af øvelserne, så øvelsen bliver lettere og lettere, svarende til, at jeg bliver mere og mere træt, når jeg laver øvelserne. Enkelte detaljer, der er værd at bemærke, er, at overhead squat og front squat skal udføres med såkaldt knee break, så du starter bevægelsen med at skubbe knæene frem. Det tillader ryggen at være lodret i bunden, hvorimod at hvis dit mål er en styrkeløft squat i afslutningen af programmet, så når du laver back squat delen, skal du starte med et såkaldt hip break, hvor du skubber hofterne tilbage i starten af bevægelsen.